I dag er vi kommet til Pjæsted, en dejlig lille by, cirka 8 km fra Fredericia. Herude er der masser af grønt, herude er der masser af plads. Herude er der simpelthen ikke så langt til byen, og der er rigtig gode forhold til både børn, gamle og unge. Velkommen til Elbosving nummer 11 i Pjæsted. Det er et rigtig dejligt lille område herude. Det er et skønt miljø. Her er huset bygget med overdækning, så man kan sidde om aftenen og nyde selv regnvejrsfulde danske sommeraftener. Huset er med fladt tag, hvor der er dug på. Det er godt indrettet, og der er stor fleksibilitet. Jeg glæder mig til at vise huset for jer. Huset, I nu er kommet ind i, er et meget fleksibelt hus. Der er ikke nogen bærende vægge. Her har man mulighed for, at man kan få tilpasset det behov, som familien har til husets indretning. Det vil sige, at man bestemmer selv, om man skal have 2 børneværelser, 3 børneværelser, eller hvordan man nu vil have det. Det er kun de ydre rammer, der ligger fast. Her er der super god tilpasningsevne. Som huset er indrettet lige nu, til den familie, der bor her, så er der soveværelse, der er kontor, der er 2 meget store børneværelser, og der er her, som der nu vises, køkken, spiseplads, alrum, direkte over til opholdsstuen. Det er et åbent, dejligt miljø at trives i. Masser af vinduesplads, masser af lys ind. Det er rigtig rart at være her. Når vi siger store værelser, så mener vi store værelser. Her kan man se, at det er det ene værelse, som nu vises. Her er også lysindfald fra 2 sider, så vi giver rigtig dejligt opholdsrum.